synes, det er behageligt at sidde her. Der er god plads. Der er mere plads til benene, og man sidder mere komfortabelt. Og der er servering, man kan gå ned og få noget barn på ned, hvis man har lyst. Og jeg foretrækker faktisk tog frem forbi. Nej, jeg orker sgu ikke lige ham der. Ja. Flemse for 69. Hvad er det, som toget kan i forhold til bilen? Ikke en skid faktisk, men det vidste jeg godt. Jeg vælger altid at sidde på motorvejen i min Mercedes. Toget er kun for klamme fattige mennesker med sygdomme og manglende evner til at tjene lige så mange penge som mig. Det mener du? Ja, det mener jeg. Jernbanen, det er ikke noget nyt. Selv i gamle dage på prærien i USA, der havde man tog og skinner, og Olsenbanden, de kunne planlægge det perfekte kup efter DSB's køreplan. Men i dag der er det åbenbart anderledes. DSB, de har store problemer med at få togene frem til tiden. Når DSB, de skal opgøre rettidighed, så bruger de blandt andet et begreb, der hedder kundepunktlighed. Det er et mål for, hvor stor en procentdel af kunderne, der kommer frem senest 3 minutter efter den planlagte ankomst. Sidste år lykkedes det blot DSB at få 71,7% af kunderne i fjern- og regionaltrafikken frem til tiden. Målet, det var ellers 75%, men det er faktisk kun lykkedes for DSB en eneste gang de seneste 9 år at overholde målene. Og de 71,7%, ja, det er faktisk den værste kundepunktlighed, som DSB har leveret i alle 9 år.